Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne taske fra Lilio. Her har vi fat i en super fin lille håndtaske, lavet af det her flotte blomsterprint. Der er sort som baggrund, og så er det de her flotte, dusede, brændte farver. Tasken her kan stå selv, den har en god flade her, og kan fint stå, og har jo så håndtagene med her. Der er tre store rum, to der er her udvendigt med lynlås, og det inderste rum vil jeg lige vise indvendigt. Indeni er der nemlig en lynlåslomme på den ene side og en lille kreditkortholder. På den anden side er der to små lommer. Hernede ligger der også en lang regulerbar skulderrem, som man kan hænge i siderne, hvis man ønsker at bruge den som en crossover. Har lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.